er det, vi tegner? Vi tegner en kat med knurhår over det hele. Kan du se den på telefonen? Hvad? Kan du se den på telefonen, når den er færdig? Ja, det kan jeg. Det kan du få at se, hvis det er. Lige nu vil jeg sige, at nu har vi tegnet begge ører. Det var ligesom det vanskeligste. Nu kommer vi tilbage igen her, fordi vi har tegnet begge ører. Nu skal vi til at tegne hovedet. Ja, men Susan Vestergaard fra GoBody, skal du forklare os lidt, hvad det er? Jamen, det er en gruppe. Vi er en gruppe på 610 medlemmer indtil nu. Vi har faktisk 7 måneders fødselsdag i dag. Vi startede den 7. januar. Og vi har 610 medlemmer cirka. Vi går 4-6 gange om ugen. Primært bor vi på Frederiksberg, men vi har også folk fra omegnskommunerne med. Så ja. Hvorfor navnet Bodies? Fordi det er sådan en ven. En go-body, det er en ven, man går med. En kammerat, man går med. Og det synes jeg faktisk var rigtig hyggeligt. Og så bor jeg selv på Frederiksberg og synger Frederiksberg Go-Bodies. Ja, det er det, den skal hedde. Er det sådan, at hele gruppen går samlet? Eller kan man selv lave sin egen arrangement inden for go-body? Man kan sagtens lave sin egen arrangement derinde også. Det er der også nogen, der gør. Men ellers så er det mig, der lægger arrangementer op. Og som sagt, 4-6 gange om ugen. Og det er både fra langsom turisttempo, og så er det til restgang. Og regn og uvejr, det stopper os ikke. Jeg så, da I gik her, så sagde du, inden I gik i gang, at nu skulle I tegne en kat, mens I gik. Kan du forklare lidt, hvordan det foregår? Jamen det er, jeg har en livlig fantasi, og jeg har sådan en app, der tegner ruten, det vil sige, så kan jeg se, hvorhen man går. Og nogle gange ligner det et dyr, andre gange gør det ikke. Så jeg havde faktisk forberedt den her gang, at den skulle ligne en kat. Så den er lidt skilåret, den er lidt... munden sidder lidt skævt på den, men det ligner okay. Folk, de synes i hvert fald, det ligner mere en kat end en skildpadde, som det gjorde sidste gang. Så ja. Hvor langt fik I gået, så vi sad jo, vi kunne ikke følge med hele vejen jo. 2,1 kilometer fik vi gået. På cirka, hvad er vi gået? 30 minutter eller sådan noget, tror jeg. Ja, 25-30 minutter. Ja. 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 Og der var en 30 mennesker mødt frem i dag. Så, ja, det er virkelig flot. Så det er lidt skægt, når man går og har en masse, der går lige efter en, ikke? Og så er det jo også sjovt, fordi så er det sådan, okay, så går man lige den samme rute, hvor man lige har gået, den samme ned igennem der, hvor de andre de så er på vej op, så går vi ned. Men det er jo simpelthen for, at katten den ikke skulle se helt... Bevæger GoBody sig nogle gange ud fra Frederiksberg, det vil sige, at nogle ruter, der ligger måske inde i byen? Ja, det gør vi. Vi har faktisk været så langt nede som til Møns Klint, har vi faktisk været. Og så har vi været Bagsvær Sø rundt og Utterslev Mose rundt, så vi går også nogle ret store... ture. Det gør vi. Og lange ture også. Vi har både korte ture, og så har vi også ture, der er måske på en 13, 14, 15 kilometer. Hvor kommer det fra? Noget, du har opfundet? Eller? Det er simpelthen bare, fordi jeg startede den der den 7. januar, fordi at jeg har diabetes, og så skulle jeg og gå. Altså kost og motion og cigaretter og sprut. Det er det, man helst skal enten gå op af eller ned af med. Og så tænker jeg, det var en rigtig god måde at forpligte mig selv på det, fordi hvis jeg arrangerer en tur, så dukker jeg sgu også op. Så, ja, som arrangør, ikke? Ja, så dukker man op. Så det var en rigtig god måde. Og folk, jamen, det er jo dejligt at have nogen, der følger med i en. Så ja. Så du simpelthen opfundet GoBodies? Ja. Det var lige for, at du skulle tage patent på navnet. Jo. Det er et meget fint navn. Ja, jeg har faktisk også købt hjemmesiden. GoBodies. Og det findes inde på Facebook? Inde på Facebook, ja. Hvis man godt kunne tænke sig at være med, så hedder vi Frederiksberg GoBodies. Og det er GoBodies inde på Facebook. Og der er jo, jeg har 70 medlemmer, som slet ikke har Facebook. Det må vi også indse, at der er jo nogen, der ikke er på Facebook. Og de kan bare skrive en mail på gaa, og så snabelag 1264.1264.dk. Så får man hver weekend, så får man en mail med den kommende uges gåtur på. Okay, det er ikke sådan, at man er med en forening. Koster det penge? Det koster ikke en klein. Nej, det er helt gratis. Nå, det er imponerende. Så, ja. Hvad så, når nu vinteren står for døren? Går I også der? Ja. Jeg plejer at sige, at det er jo TV2 News, der siger, hvis det er, at gåturen hos Frederiksberg GoBodies er aflyst. Fordi så er det, fordi politiet fraråder, at man går uden for en dør. Men ellers, regn og vand og sne og slud og regn og rusk osv., det er ikke nogen hindring for at gå. Jamen, det var dejligt at overvære jeres fine arrangement, og held og lykke med det. Jo, tak for det. Frederiksberg Lokal-T står ude i Lindevangsparken, hvor der i dag er et arrangement. Motion for ældre, er det rigtigt? Ja, altså alle aktiviteter her i Sommermotion i Lindevangsparken er seniorvenlige aktiviteter, hvor alle kan komme og være med.
og man kan få en kop kaffe, eller man kan få en tår vand og møde andre ligesindede. Og du er Kenneth Timmermand fra Frederiksbergs Sundhedscenter, og hvad går selve arrangementet ud på? Altså selve arrangementet skal være med til at promovere ældrevenlige aktiviteter igennem motion og fællesskab. Og vi har samarbejdet med en række Frederiksbergforeninger her på Frederiksberg, som ligesom er med til at have en ny aktivitet hver mandag og onsdag, så forskellige borgere kan komme og prøve at være med i et fællesskab hernede. Du siger, at aktiviteten skifter uge for uge? Ja, og der er selvfølgelig nogle aktiviteter, der går igen, men vi prøver så vidt muligt at have et varieret program, så man kan prøve lidt af hvert. Hvad er den overordnede målsætning for kommunen? Er det for at få sundere medborgere? Ja, altså en del af det her projekt, det ligger i spænd med ABC for mental sundhed. Det vil sige, at vi sætter fokus på, at man skal være mental og fysisk sund igennem fællesskab og motion. Hvor mange deltagere kommer der sådan typisk på sådan en onsdag her? Altså alt efter vejrforhold. Vi har haft alt fra 43 og ned til 15 ved dårlig vejr. Så vejret gør rigtig meget, men overordnet så tror jeg, vi har været i gennemsnit 30 stykker indtil videre. De foreninger, der har brugt tilbud indtil nu, ligesom lavet deres eget arrangement i jeres regi, kan man sige. Kan du nævne nogle af dem? Ja, altså vi har blandt andet Susan fra GoBuddies med i dag. Vi har haft Rachel, som laver noget tilpasset løb, så alle kan være med til at jogge hurtigt eller løbe, alt efter niveau. Vi har haft Taoistisk Tai Chi Forening, som er nogle langsomme bevægelser, men hvor man styrker noget core og noget balance. Så vi prøver sådan at få en bred vifte med. Vi har også haft sommermotion til musik hernede, som jeg selv har stået for ligesom at sætte eventet i gang. Sådan et Zuma-agtige ting, eller Zumba, eller hvad det hedder? Ja, i hvert fald noget, noget dans til noget musik og lidt bevægelse. Og det kommer der også senere hen på programmet. Har du fået nogle reaktioner fra folk, der har brugt det? Ja, altså vi har overordnet har vi fået mange positive reaktioner. Nogle kommer rigtig meget for hyggens skyld, og andre kommer rigtig meget for den aktivitet, der nu er på dagen. Så det er også en af formålene med det her projekt, det er også, at vi prøver at favne bredt, og det virker som om, at borgerne tager det til sig. Nu er det åbenbart en succes. Kunne man forestille sig, at det bliver afholdt andre steder næste år, som i Frederiksberg Have? Eller? Det må tiden vise, tror jeg, men det er klart, jo flere positive bemærkninger og feedback, vi får fra det her projekt, jo større chance er der selvfølgelig for at udbrede det senere hen. Vi afslutter jo hele det her store projekt med Seniormotionsdagen den 4. september, også her i Lindevangsparken kl. 1, hvor vi ligesom samler alle aktiviteter og har blandt andet Flemming Brank fra Sundheds- og Forebyggelsesudvalget hernede. Og ligesom præsenterer og siger goddag. Og der kan man møde rigtig mange af Frederiksberg muligheder for seniorer i forhold til træning og fællesskab. Det vil sige, at den 4. september, der er det bare med at stikke hovedet ned, hvis man lige vil gøre sig klar måske til næste sæson for at se, kan man sige. Helt sikkert. Altså, vi har netop lagt dagen der, fordi at det er der, at foreningerne og de forskellige aktiviteter på Frederiksberg begynder at starte. Så det vil helt sikkert være en god mulighed for at prøve nogle ting af og møde en masse nye mennesker. Så kan man bruge vinteren på at træne indendørs, og så komme herned igen til foråret. Lige præcis. Ved du, hvornår det skal åbne op næste år? Nej, det ved jeg ikke noget om endnu. Den 4. september, der kommer alle de forskellige foreninger, der ligesom har været gennem sommeren her, og mødes i et fælles arrangement. Kan du fortælle lidt mere om det? Jamen, altså, det vi prøver at lave, det er, at vi prøver at brede det koncept ud, vi har en gang om mandag og onsdag. Det laver vi til et stort event, hvor vi har, Sundheds- og Forebyggelsesudvalgsformanden Flemming Brand kommer forbi og siger velkommen. Vi har alle de aktører, som har været med hen under sommermotion i Lindvangsparken, kommer forbi. Og vi har også et par ekstra, som kommer og viser de ting, man kan deltage i, og man kan tilmelde sig her på Frederiksberg. Så der vil være rigtig mange mennesker, og der vil være rigtig meget hygge, og vi vil prøve at gøre det bedste for, at folk ligesom kan fortsætte med det træning eller det fællesskab, de gerne vil være med i. Og hvad tid var det? Det var fra klokken 1 til klokken 16. Tusind tak. Det var så lidt. Kenneth.